velkommen her til vores kagemagiske køkken, hvor vi har gang i anden udsendelse af vores sæson, hvor det er, at vi gentænker nogle bagedystfavoritter og smukkeserer os imens. Så vi har selvfølgelig vi har fire videoer til jer. Det her er nummer to i rækken af nogle af de bedste kager, som vi hver især har bagt i bagedysten. Det er jer, der har fået lov at stemme på, hvad det er, vi har skulle lave. Og en af mine kager har I udvalgt i dag, og det er min banankage. I har nok gættet det, men den har virkelig fået, altså den har vundet med, gud må vide, hvor mange stemmer. Ja. Og faktisk så er det sådan, at vi i Kagemagi har en udgave af den i en lidt anderledes version. Vi må jo ikke bruge opskrifterne for DR, det er jo deres eje, men derfor kan man jo godt fortolke lidt om på dem. Og det skal vi også lave i dag. Ja. Og når vi nu lige har Kagemagi fremme, så husk lige, at opskriften, den finder du altså her i bogen, og vi kører selvfølgelig et tilbud PT. Den koster kun 200 kroner. Så husk lige at bestille sådan en hjem, hvis ikke du allerede har den. Men jeg tror, der er mange af jer, der har den. Men Anne-Mette, skal jeg ikke sætte dig i gang? Nu er det jo min kage i dag. Ja. Vaniljekorn fra ægte vaniljesteg. Yes. Og nogle dejlige store øko-æg. Yeah. Så har vi lidt smør og nogle bananer. Personligt vil jeg sige, at de må gerne være 20 gange mere modne. Men, 20 gange alligevel? De må gerne være rigtig brune. Det må de virkelig gerne. At man skal virkelig tænke, det er lige før, at det ikke kan være bekendt at bruge dem. Der smager de faktisk aller bedst. Her har vi, lidt mel og lidt bagepulver, som skal vendes i til sidst. Så find du en pisker frem og kom i gang. Jeg er i bageskole i dag. Mens Anne-Mette går i gang med at piske, så kan jeg fortælle, hvorfor vi har de her liggende. Vores banankager, de skal bages i de her i dag. Vi plejer altid at støbe mousser, eller lave chokoladeskaller, eller meget andet. Men i dag, der vil vi simpelthen vise jer, at de er lige så anvendelige at bage i, og lave flotte, runde kager. Og sådan en her banankage, eller en mazarinkage, eller andet, som er sådan ikke en hævekage, men mere sådan en tæt kage, er enormt god til de her former. Så fik du lige et fif fra start af. Ja. Det er simpelthen fordi, at hvis man nu bager sådan en klassisk muffindej, cupcake-dej, så vil den gerne hæve lidt op. Det er jo selvfølgelig fint nok, men altså, så bliver det lidt svært at vende den rundt og få en halvkugle, for så ligger den der, som sådan en store top og vipper. Så en dej, der er lidt klæg. Ja. Nå, jeg har en lille optur, fordi jeg blev engang drillet Ditte, fordi at vi lavede en cheesecake, hvor jeg skulle knæse eller smuldre nogle små kiks. Og det gjorde jeg da ved håndkraft, hvor til Ditte bare griner og siger, at det kan man bare blende i en blender. Og så er det, jeg bare siger, hævnen er sød, ikke? Fordi nu siger Ditte så til mig, at nu må hun ikke gå i gang med at mose jer bananer med en gaffel. Ja, det er hurtigt. Så siger jeg, nu skal jeg vise dig et godt trick, kære Ditte. Man tager lige sin bananstik og sin elpiske. Sådan der. Ja, den er god med dig, du. Så er jeg slet lidt træt i overarmen for at stå og mose bananer. Med bagepulver. Bananmos. Ja, mel. Og det er oppe i det der. Ja. Og så det der bagefter, og så kommer så smør. Jeg leger med maden. Det kan ikke lade være. Prøv at høre, vi har sagt det før. Når man nu har pisket masser af luft i sin æggesnaps, det tør jeg sgu godt sige, som det er din opskrift i det. Mhm, det gælder. Så vender man melet forsigtigt i, ikke? Kære venner. Læg lige mærke til den gelinde hånd. Hvis man er for grov her, så giver det sig selv, så har man ikke noget luftighed tilbage. To pæne damer. Ej. Det må jeg nok sige. Så er der bananski. Bananer. Hæft bananer. Hey, mommy. Ja, så må jeg lige give dig det. Den ting, jeg bemærker med din banankageopskrift, som jeg altid har tænkt over med den, faktisk. Mm-hmm. Hun har altid rost mig meget for den. Ja, det gør jeg. Jeg synes, det er lækkert. Og det er ikke fordi, jeg ikke kan lide min egen, som er helt anderledes. Det synes jeg også er dejligt. Det er bare helt forskelligt. Mm-hmm. Du har så meget mere banan i. Og jeg vil lige sige, nu når damen her står og giver mig ros, ikke? Lige præcis. Altså den opskrift. Vi sætter lige et billede ind af den rigtige opskrift. Sådan som den så ud i baglysten. Den fik jeg jo absurd meget ros for. Mette og Jan sagde jo faktisk, at de fik gåsehud. Så det er nok en af de kager, jeg har fået allermest ros for. Nu giver det måske sig selv, men nu siger jeg det alligevel, så bare lige over det, altså ikke fordi vi tror, I er
idioter. Helt uegnet til at bage. Tag lige jeres bageplade eller bagerist op og placer dem her direkte på, fordi når først at vi har kommet fyld i, så kan vi altså ikke flytte rundt på dem. Så det er nemmere at bare tage én plade. Ej, jeg vil også sige, faktisk vil jeg sige, hvis man anvender en sprøjtepose, så kan man ligesom når man støber mus, komme nedefra og lade cremen, eller i det her tilfælde, der er en selv arbejde sig op, og du undgår lufthuller. Og det har altså også noget at sige, når den bliver bagt. Derfor så skal I have altså veninde med i køkkenet, når I bager. Det er derfor, at kagemagi spiller 100. Jeg føler meget privilegeret at få rigtig lov, altså her. Det er fordi, jeg er på dit projekt, sød. Altså. Jeg er meget sød. Jeg stoler på, at Mette godt kan fylde dem. Og hvis ikke, så er det hendes skyld, at de ikke bliver som forventet, og ikke mig. Vi efterlader lige lidt plads til kanten. Ja. Yeah. Det er 8 mm fra kanten, siger arkitekten. Ja. God tur. Hyggelig rejse, venner. Hvad skal vi sige, Annemette? En 10-12 minutter? Ja. Yeah. Plus minus måske 15. Vi kigger til den. På min kage i bagdysten, der var der jo det her ganache-låg på toppen. Men jeg tænker faktisk, at det her skal hældes ud over, at det er blevet så moderne at lave glaser. Så hvorfor ikke lige endnu en gang vise jer, hvor fantastisk en ganache kan bruges til samme årsag. Så jeg tænker faktisk, at vi venter lidt med dem. De her skal lige bages, og de skal køles helt ned. Men vi skal lave nogle chokoladeskaller. Fordi at da I nu valgte den her kage, der fik vi en lidt sjov idé, da vi skulle dekonstruere dem. Jeg skal lige finde dem. Annemettes arkitekt tegnede kage, lavet på Månslinjen faktisk, tror jeg dengang. Det kan jeg huske, hvor hun ringede meget stolt hjem og fortalte, at hun havde fundet på den. Men vi tænker lidt, at vi leger det her, det er banankage, overhældt med glas. Så skal vi støbe det her, som skal fyldes med den vaniljekonjak-creme, der er i opskriften. Så skal vi ikke lave sådan nogle skaller? Jo, det gør vi. Nej, nice. Skaller! Rulle, rulle, rulle. Prøv lige at se. Kan I se, jeg ser lige den? Vi kan. Det her er chokoladeskaller. Vi lægger lige et link ind, for det har vi faktisk i Kagemagi-regi lavet før. Ja. Men de er selvfølgelig tempereret. Vi har lavet en konjak-creme, som er i bogen, som nu skal fyldes. Det ser så godt ud. De hæver lige præcis, som de gerne skulle. Og så har jeg nogle gule blomster over vindueskarmen. Yeah. Og dem skal vi også bruge. Se her. De her små blomster, som sidder på de her små skovsyre, dem kan man jo altså godt bruge til at pynte med. Og det har de gjort i opskriften i bog. Så det gør vi da også på den her. Det er jo ligner jo lidt noget fra bagdysten og dig. Ej, det er jo dit udtryk, det der. Nogle af dem, de skal jo ikke være ens. Nej, det er rigtigt. Okay, så jeg må også godt have lidt at sige. Jeg tænker altså ikke, de skal være ens. Nej. Jeg synes, det er lidt sjovt, de er lidt forskellige. Yes, det er mig, der bestemmer. Yes, ma'am. Så kigger vi lige til kagerne. Ej, hvor er de gode. Nå, så lader jeg ovnen være åben. De er helt perfekte. Det er virkelig en god, velegnet dej til et projekt bag i en halvkugleform. Kæmpe for, at jeg vil bare spise en. Men vi skal også kun bruge 9 liter, så vi kan jo godt bare tage hjem og spise. Ej, det er helt klassisk det her, at man ikke kan vente. Ja. Yeah. Det er helt klassisk, jeg kan ikke rigtig. Yes. Vi skal i gang med at lave ganache, og heroppe der er der fløde og glukosesirup. Glukosesirupen kan sagtens undlades, men det giver en blank, flot overflade. Hakket chokolade eller chokoladeknapper. Så det vi gør, vi varmer fløden op til sådan lige under kogepunktet. Og så tror jeg, vi skal have forklaret, hvad er lige under kogepunktet, for det får jeg at vide altid. Har du en god måde at forklare det på? Altså for mig så er det sådan, et, læg mærke til, at den begynder at ryge. Yes. Og to, så begynder jeg at kigge langs kanten her. Gør det også det? Der simrer den en smule. Ja, den begynder at lave små bobler her. Det kan vi lige dokumentere. Nu kan vi se, at overfladen begynder sådan lige ved at være der-agtig.
Det er lige under kogepunktet. Så tjekker jeg lige, at det er hele fløden, der har den temperatur, vi lige rører i den. Se, og så skal den lige have... Bum, sluk. Så den står faktisk og laver en lille smule bølger og slår nogle lette bobler. Vil du holde den der? Ja. Og så putter vi fløden i af et par omgange. Jo. Jeg bliver bare ved med at lave de her cirkulære små bevægelser i bunden af skålen. Se lige hvor fine. Fine banankager. Så går der chokoladeganache der. Bum. På hold kerne. Flot. Ups. Et lille fif her. Til forskel fra når vi laver glas, så kan det, der kommer ned her i fra glassen, jo godt genbruges og blive til trøffelkugler eller chokoladebar. Eller bare smøres på brød. Lige præcis. Hvis jeg både som vært og som gæst skulle servere, eller præsentere, eller spise. Ja tak. Vi skal jo faktisk alle delene. Hoho! Ej, det er godt det her. Så når I spørger, om vi nogensinde kan blive trætte af vores job. Ja, men ikke på en dag som i dag. Jamen everybody, tak fordi I så med. Prøv at huske nu. Tilbud på bogen. Der kan man finde opskrifterne i. Vi skriver i beskrivelsesboksen, hvad det er, vi har kombineret, hvordan vi har kombineret det. Så skal man subscribe. Man skal se alle vores andre videoer. Ja. Man skal generelt hilse pænt på os, når man ser os på gaden. Vi bliver meget glade. Tag pænt til hinanden. børste jeres tænder, vaske jeres tænder, og så er det bare... Okay, hun er mor. Fuck, hun er kedelig. Wow, Jesus. Kan I bare have det rigtig? Det er bare noget sprudt. Så det er... Vi havde det dejligt. Haha. Jeg er glad. Okay. Lad det lige en lille. Jeg kan vente. Jeg vil have den her først. Jeg vil have den her, som den er. Har jeg set, der lavede jeg lige sådan en energi? Og det knæser. Tempereret rigtigt. Nu er jeg lidt mere smart end Annemette, ikke? Jeg skal jo smage, hvad det er. Altså, jeg kunne også spise de der pynt. Ej, hvor smager det. Ej, det smager godt. Vil du gerne smage, Albert? Nu kan jeg smage banan. Ej, hvor smager det godt. Det smager godt. Det er sjovt. Det er det tredje banan, jeg spiser inden for den tid.